Aunque solo estoy jugando leyendo la canción. Hvad jeg mener? Jeg spørger dig, om du selv har styr på, hvad du laver, når du går i søvne. Stop. Jeg snakker lige. Der har I noget whisky? Det har vi ikke. Der er ikke mere? Nej. Der var rigtig meget whisky tidligere på ugen. Ja, jeg mangler lidt overblik. Har vi ikke alt, hvad vi skal bruge? Hvad fanden sker der? Hvor har du været? Hvad? Hvor har du været? Hvorfor kommer du nu? Hvad mener du? Jeg mener, hvorfor kommer du her nu? Hvad? Jeg skulle have været oppe i huset. Ja, hvorfor kommer du nu? Hvorfor jeg kommer nu, hvad? Hey, dreng. Hallo, dreng. Vi skal ind til politiet. Pisse shit. Jeg vil ikke krig. Jeg vil ikke dø for Tyskland. Jeg vil til Danmark. Tag dit tøj af. Vi bytter. Min dreng er inde på kasernen. Han er for dum til krig. Jeg skal ind og hente ham. Reserveinfanteri. Regiment 86, 8. kompagni. Reserveinfanteri. Regiment 86, 8. kompagni. 8. kompagni. Hvad hedder jeg? Julius Rasmussen. Lot Kirkeby. Lilian, er du der?